Kødpigen was going out to a date, so she needed some sminke in her head. Det drysser også lidt ned på mine kinder. Du bliver så smuk Okay. og lækker. Totalt hot. Er det den turkise? Ja. Okay. Turkis er totalt flot. Ja. Seriøst, trust me. Den passer bare perfekt. Altså, da jeg var nede og få lavet min farve nede i ungdomsskolen, der sagde de, at man skulle holde sig lidt fra de der lidt pengefarver. Ja. Det er altså år 2000 nu. Og der er det altså bare denne her farve. Ja. Det ser smuk ud. Okay. Og nu er du færdig. Ja, altså, okay. Skal jeg kigge nu? Ja. Okay. Ja. Ja, det er blevet meget godt. Ja.